Her på banen, der har vi allerede Maria Bianca Bennegård, der starter nummer 54 godt i gang. Frank nummer 2 er fuldstændig perfekt. Og efter Maria, der er nummer 55, Kajsa Hohus. Så skal vi tage en hund, begge venter. Og nummer 58, Jan Katrinehård. Jeg får helt sidst, ikke? Så der går lidt. Ja, jeg ser også, at jeg fuldstændig vendt med den kud. Jeg har faktisk ikke set, hvor jeg overhovedet kan bevæge. Jeg er bollet. Vi tåler faktisk ikke til at jogge i dag, Carsten. Nej, jeg er også... Let's go!